Og dermed velkommen til dig, Maj-Britt Berlau. Du er formand for Socialrådgiverne i Danmark. Du skriver på din Facebook, at Venstre fordrejer virkeligheden. Lyver de? Ja, i hvert fald taltrylleri. Det er ikke løgn, men det de gør, det er, at de siger, vi tager en kontanthjælp, og så en række ydelser, som alle kan få, for eksempel børnefamilieydelsen, ligger oven i hinanden, og så sammenligner vi det med en ren løn. Det kan man ikke. Hvorfor fordi, kan man ikke det? Fordi hvis man går ud og tager et job, så får man jo også børnefamilieydelser oveni, og et lavt lønsjob, så får man også kun for boligsikring, hvis man bor i en lejebolig. Så hvis man skal sammenligne noget, så skal man enten sammenligne den rene kontanthjælp på de 170.000 kroner om året brutto, hvis man er forsørger, sammen med en løn, eller så skal man sammenligne en kontanthjælp plus ydelser og en løn plus ydelser. Men det, som Venstre ønsker her, forstår jeg, det er at sætte til debat, hvor meget økonomisk incitament skal der være for at tage et job. Er der økonomisk incitament nok for at tage et job, hvis man kan få alle disse mange ydelser? Det er i hvert fald bevist gang på gang, at det kan betale sig at tage et arbejde i Danmark. Kan man sige, bruttogevinsten tror jeg ligger på en 4.000 kroner om måneden, hvis man går ud og får et lavtlønsjob. Det vil sige svarende netto 2.000 om måneden. Det kan godt være, at det ikke er mange penge for nogen, men for en kontanthjælpsmodtager, så er 2.000 kroner ekstra om måneden i rådighedsbeløb rigtig, rigtig mange penge. Men er det nok? Ja, det er bestemt nok til at blive motiveret til at tage et job. Det er det ene, jeg vil sige. Det andet vil sige, at der ligger altså også en række andre motivationer og incitamenter til at tage et job i Danmark. Der ligger ønsket om at få kollegaskab på en arbejdsplads. Der ligger muligheden for også at stige løn. Altså lad os lige huske fast på, muligheden for at stige løn eksisterer jo altså ikke på kontanthjælp. Den eksisterer kun for dem på arbejdsmarkedet. Så der ligger masser af incitamenter. Det, der kunne være interessant, hvis Venstre gerne vil have den her brede diskussion, det var jo, og jeg synes, det er legitimt, at et politisk parti tager en diskussion. De skal bare gøre det på et sagligt talgrundlag, det er det ene. Og det andet er, jeg synes, det er vigtigt at forstå, at der er jo arbejdsløshed i Danmark, så det er jo væsentligt, at Venstre også kan man sige, at redegøre for, hvad er det for nogle jobs, folk skal tage. Men det kan vi spørge Venstre om. Jeg startede med at spørge dig, om Venstre lyver her. Det mener du ikke, de gør. Men nu konkluderer du alligevel, at de gør det på et usagligt talgrundlag. Hvordan kan det hænge sammen? Jamen det er jo det, jeg prøver at sige. Man kan ikke sige, at vi tager kontanthjælpen, og så lægger vi de, for eksempel børnefamilieydelsen oveni, som vi alle sammen får, os der får børn i hvert fald, ikke dem, der ikke har børn. Men os, der har børn, vi får alle sammen børnefamilieydelsen. Den lægger de ligesom oveni, og så sammenligner de det med en ren løn uden børnefamilieydelsen. Men sådan kan man ikke lægge tingene sammen. Men sådan som systemet er i dag, så har man en mindsteløn, og Venstre har regnet ud, uden nu sådan at skulle komme ind i talmagi, at den kan ligge på 16.200 kroner. Og op til 35.000 kroner, der er der ikke den store forskel i rådighedsbeløbet, siger Venstre, fordi de sociale ydelser så bliver aftrappet efterhånden. Er det incitament nok til at tage et arbejde? Der er nogle aftrapningsmekanismer. Men er det incitament nok til at tage et arbejde? Det er påvist gang på gang, at det kan betale sig at tage et arbejde i Danmark. Økonomisk. Men jeg er også nødt til at understrege endnu en gang, for alle dem, der går ud og tager lavtlønsjob i Danmark, så er der så mange andre incitamenter. Og jeg synes, det er vigtigt, at politikerne forstår, at for folk, der er arbejdsløse, så er de ikke kun drevet af de 1.000 eller 2.000 kroner, de kan få mere om måneden. De er også drevet af at komme på arbejdsmarkedet. Stort set alle job eller arbejdsløse i Danmark, når man spørger dem, hvad ønsker du mest, så siger de, jeg vil gerne bare være normal, ligesom alle andre. Og med normalt, så mener de kunne gå op om morgenen og gå hen på en arbejdsplads. Det er det, der driver folk i den grad, og det er et langt større incitament i virkeligheden. Så det er større incitament at stå op om morgenen, end det er at få nogle penge, er det det, du siger? Det er et stort incitament til at have et job, men det er altså selvfølgelig, der er jo ikke nogen af os, der kan leve af regnvejr, skulle jeg til at sige. Der skal jo smør på brødet og brød på bordet, så der skal jo være en økonomi i det, men jeg er også nødt til at understrege, at det kan betale sig at arbejde. Det viser alle undersøgelser. Men det har jeg fanget. Venstre ønsker bare at starte debatten. Ja. Er det incitament nok? Du siger, det er et par tusind kroner. Venstre regner det ud på en anden måde. De siger, det giver 6 kroner ekstra i timen at tage et arbejde. Er det nok i dine ører? Det er, prøv at høre, de 2.000 kroner, man får ved at komme på arbejdsmarkedet, hvis man går ud og får et lavt løn fra kontanthjælpen, det er bestemt et økonomisk incitament, når man har levet på kontanthjælp i længere tid og også i kort tid. Og der er en række andre incitamenter. Jeg vil bare godt sige, hvis Venstre gerne vil starte den her dialog, og den tager vi altid meget gerne, så skal man jo have det hele billede med. Men det bliver nødt til lige at spørge, når du siger, at det er penge nok, det vil i hvert fald være incitament nok. Hvordan vil du så forklare det, som i Blå Bloks terminologi hedder, 17.000 mennesker betaler, kan man sige, for at gå på arbejde? Altså, de får mindre i løn, end de ville have fået, hvis de ikke gik på arbejde.
Men det er jo det er fordi, der er en række tal. Hvor langt har du til transport på arbejde? Har du et fuldtidsjob? Altså, det er jo ikke alle, der går ud og får et job på fuld tid, men de øger timer op. Der er jo en række forhold, og vi kan sagtens finde nogle små tal på hver sin side af grænsen, skulle jeg til at sige. Jeg synes bare, pointen med det med, at der er 17.000, der potentielt går på arbejde, uden at få noget ud af det, det viser jo også bare, at for en arbejdsløs, så det at gå på arbejde, er en rigtig, rigtig høj værdi, og der er andre incitamenter, der driver dem, end blot det at få noget økonomi, mere økonomi i rådighedsløb. Så hvis vi sådan lige her til slut i interviewet holder de, må jeg kalde dem, bløde værdier udenfor, holder os til de hårde, kontante værdier, er der så slet ikke noget at komme efter? Altså, kan der slet ikke skære sådan en hæl og hugge sådan tå på de ydelser? Ja, vi synes i Dansk Socialrådgiverforening, hvis vi skal snakke ydelser, og det vil vi meget gerne stille op til, men den værdi, vores ydelser har nu, det er bestemt ikke nogen luksusydelser. Og kontanthjælpen i Danmark er på et ret begrænset niveau. Jeg synes ikke, den skal være, bestemt ikke skal være mindre. Så når Venstre ønsker en debat om, hvorvidt disse ydelser holder folk uden for arbejdsmarkedet, så er svaret fra ja, det kan I bare lade være med at diskutere, det vil slet ikke høre på. Altså alle politiske partier har ret til at diskutere, hvad de har lyst til. Og vi I? Stiller gerne op til den, men hvis de beder om vores faglige vurdering af, det eksistensgrundlag, der skal til for at kunne leve i Danmark, så mener vi, at vores ydelser har et fornuftigt niveau på langt de fleste ydelsesfronter. Lad mig lige spørge til allersidst. Man ønsker så et loft over de offentlige ydelser. Hvilke konsekvenser ser I? Det er dig, der, det er dine kolleger, der sidder med hænderne nede i materien. Vi har prøvet det før. Både med kontanthjælpsloft. Vi har også tidligere haft en starthjælp i Danmark, hvor ydelserne for familier og voksne over 30 år, det er sådan nogle lidt sjove voksengrænser, der er i kontanthjælpssystemet, de har prøvet presset længere ned. Og der må vi bare sige, at konsekvenserne, specielt for familierne, har været ret brutale. Når man har børn, så er der et eksistensminimum for, at vi kan sikre ordentlige børneliv. Og hvis de ordentlige børneliv ikke bliver, kan man sige, sørget for, så risikerer vi, at børn, der vokser op i fattigdom, får en dårligere sundhedstilstand, dårligere uddannelse, akkumulerer sociale problemer igennem hele deres liv. Så det at sikre et rimeligt eksistensminimum for en familie på kontanthjælp, det er en rigtig god samfundsinvestering for os alle sammen.